Rosenhøj. Den 1. august 2018, kører klokken 6.02, kører de 1A mod Avedøre station. Klokken 6.02, kører linje 22 mod Husum Torv. Klokken 6.03, kører linje 22 mod Glostrup station, Klomosevej. Klokken 6.04, kører linje 1A mod Hellerup station. Klokken 6.17, kører linje 132 mod Tingbjerg Gavhusvej. Klokken 6.21, kører linje 1A mod Klampenborg station. Klokken 6.27, kører linje 1A mod Hvidovre Hospital. Klokken 6.28, kører linje 132 mod Valby station. Klokken 6.43, kører linje 132 mod Frihedens station videre Strandby Park. Klokken 7.00, kører linje 132 mod Hvidovre Hospital. Klokken 23.50, kører linje 132 mod Rødovre Centrum. Klokken 0.30, kører linje 22 mod Brøndby Øster station.